Tog på sidst. Måletavlen, den lyver desværre ikke. Det blev 35-19 nederlag i København. Hvor er vi henne som hold lige nu? Lige nu der er vi et hold, der sidder i København og har tabt med 16 mål. Og det er ikke et særligt sjovt sted at være. Vi har haft en rigtig lang snak i omklædningsrummet efter kampen. Og jeg må nok indrømme, at det her det er ikke en ønskesituation. Og vi skal virkelig hjem og tænke over, hvad vi skal gøre for at præstere bedre. Vi vidste godt på forhånd, at vores opstart ville blive svær. Vi har nogle rigtig stærke hold her i de første indledende kampe af sæsonen. Men det ændrer ikke på, at man må simpelthen ikke... Man må ikke lægge sig ned og så lade sig køre over med 16. Det handler om moral, og det viser vi desværre ikke i dag. Hvad er det, der går galt, især i anden halvleg, hvor vi stort set ikke får scoret i en lang periode? Og man kan sige, hvis man skal se på det positive, så scorede vi 4 mål i første halvleg i Ajax, og her scorede vi da 6 mål i anden halvleg, så der er vi da blevet lidt bedre. Men det, der går galt, det er, at København er et enormt dygtigt hold, specielt dygtigt til at straffe de fejl, som modstanderholdet laver. Og vi skyder, tror jeg, måske 8 gange i paraden, hvor den ligger nede i vores mål 5 sekunder efter. Og det er der sgu ikke nogen hold, der kan stå imod. Altså, vi tager nogle dumme afslutninger. Vi kommer ikke til de chancer, vi skal. Og når vi så endelig får en chance, så brænder vi. Så alt i alt, så kan vi blive bedre på alle parametre. Men hvad helt specifikt? 60 skud til 18 mål. Det skal vi jo gøre bedre. Det må man sige ja til. Altså, efter sådan en kamp her, så tænker man, hvad skal vi hjem og træne på? Og vi skal hjem og træne på rigtig meget. Men først og fremmest, så skal vi i hvert fald have bolden ind i målet, når vi tager et skud.